God aften. I aften der skal vi have nogle misbærsen her. Vi skal lige have jer herhen. Kan I komme? Kan I komme herhen? Det er et ægtepar, der kniver med at ramme toilettet, når det stiger. Det er simpelthen så. Det er så utroligt. Når de sidder på toilettet, kan de ikke engang ramme. Er det rigtigt, at jeres toilet, I kan heller ikke ramme? Lad være. Er det også noget med, at I kan heller ikke ramme og rulle ud? Nej, når I skal rulle ud, så kan I heller ikke ramme, så jeres toilet, den flyder helt til top. Og ja, der ligger der også meget ved siden af, selvfølgelig. Er det rigtigt? Nej, det skal ikke. Nu stopper du, ikke også? Ja! Så hvad er det nu, du hed? Sådan. Nej, du hed Karl, det var rigtigt. Ja. Karl, og du hedder Grete. Ja, Karl og Grete. Hvordan går det, Grete? Du er faktisk ret grim, når man kommer til at kigge efter dig. Og ham der med brillerne, den er ret grim. Okay. Nu skal vi hen til den næste. Jeg synes, om I har en hund. Hvad er det, den hedder? Ingen kommentar, jeg tror.